fjordbådene, som i gamle dage blev kaldt spritte, er så småt ved at komme i gang igen, men med en lidt anden vinkel. I dag er det tale om ture mellem Langballiau og Sønderborg, men fra i dag kan man også tage turen fra Sønderborg til Langballiau og retur. Torsdag var vi med på en kort sejltur på Sønderborg Bugt, hvor kaptajnen på MS Feodora fortalte lidt om formålet med ruten over for de mange inviterede gæster fra bl.a. Sønderborg Byråd, turistkontoret og pressen. Så goddag. Det er nu deres kaptajn Klein, kære gæster. Jeg vil nu byde dem hjertelig velkommen. Kære borgmester, kære lokale politikere, kære turismemedarbejdere, kære gæster. Vi er glade for at byde dem hjertelig velkommen på denne dag ombord her på Feodora 2. Og ud af min hjertelig tak for det mange hjælp af den forskellige institutioner, er det mine oprigtige ønsker at byde dem velkommen til først i dansk sprog. Efter kaptajnens tale til gæsterne, bad vi ham uddybe nogle af tingene på vej ud af Sønderborg. Her til Sønderborg, det er en time fra Langballiau. Overfart. Ja. Er der mange gæster ombord? Ja, ikke så mange. Vi har første sæson i Tyskland, men det kommer nu flere i gang, at flere områder har ferier i Tyskland. Så den første sæson har nu ferier, sommerferier, ja. Og så kommer det langsomt i gang. Jeg tror, efter middag af juli, der kommer flere folk. Ja. Byrådet var også repræsenteret, og vi fik at vide lidt om de gode dage med smørbådene og spritbådene, samt de forhåbninger, kommunen har til ruten. Det var Tom Holten fra byrådet, der på byrådets vegne fortalte om forventningerne. Kære alle, jeg vil gerne benytte lejligheden til at byde velkommen. En særlig tak til kaptajn Alexander, som både har kæmpet for at få skibet sat i stand og klargjort til sejlads og Søfartsstyrelsen. Det er lykkedes, og Feodora sejler nu flere gange i løbet af ugen. Også et særligt velkommen til vores venner fra Langballi, som har taget turen herop i dagens anledning. I Sønderborg er vi utrolig glade for, at Alexander er begyndt at sejle turen. Skibet Feodora 2 har sejlet siden 1. juni, og en del tyskere har allerede været i Sønderborg takket være dette. Det er helt fantastisk. Det er indsatser som denne, der styrker og gavner grænsesamarbejdet. Fra i morgen er det så også muligt for sønderborgensere at komme tur og retur til Langballi. Det er ikke blot endnu en transportmulighed, men derimod et nyt oplevelsesprodukt, som giver både turister og lokale, danske som tyske, mulighed for at nyde en hyggelig sejltur og opleve vores egen fra både fjord, bugt og sund. Derudover er det flydende nostalgi, og mange vil tage turen og mindes de gode gamle stunder med spritbåden for år tilbage. Esprit er stadig i manges bevidsthed, og det var et af de helt store trækplaster, og står stadig som et stort minde omkring Sønderborg. Og selvom det nu er i en anden form, så er jeg sikker på, at det vil skabe glæde og begejstring hos mange. Udover at der vil være sejlads mellem de to byer, så har turistbureauet også arrangeret en historisk rundtur fra Sønderborg langs Sønderborg Bugt til Vindingbund og tilbage. Den kan opleves på torsdag i løbet af de næste par måneder. Det er den, vi får en forsmag på i dag. Dog uden det historiske islet. Så Alexanders engagement åbner nye muligheder, som vil gavne turismen her i byen. Og det sætter vi stor pris på. For mange sønderborgere, der er det her nostalgi, hvor man vil tænke tilbage på de gode dage, hvor vi kunne tage spritte. Dels de unge mennesker, og vi har vel navnet her, drukken vores en pin i øje her mange gange, men så også pensionister, jo, som nød de mange ture her og Flensborg Fjord. Så det er nostalgi, men sådan rent erhvervspolitisk, så er det også et rigtig godt tiltag, som er sikker at komme til at løfte turisme. Så det er rigtig godt. Det er de første rigtig gode resultater af vores turistsatsning, så det er godt. Hvor mange timer er de opholdt i Sønderborg? En 3 timer eller sådan noget,
Jo, jeg tror, det er det 2-3 timer, man kan, og de fleste afgange i hvert fald, kan opholde sig i Sønderborg. Så men laver I noget specielt i forbindelse med, de ankommer, eller skal folk selv gå rundt på egen jeg hånd? Jeg tror ikke, vi behøver at gøre ret meget specielt, for det er så mange tilbud i Sønderborg. Vi har vores turistguide, som selvfølgelig vil tage imod og fortælle folk, hvor de så skal finde indkøbscenter, og hvor de skal finde café. Det er jo et andet godt tiltag, vi har i gang med folk, som simpelthen går rundt over gaden og fortælle vores turister, hvor de kan finde de gode steder. Ich kann nicht steigen.